Got it recorded. Wait. Der Hund. Ja. Ah, der du er. Hund. Der du er. Prøv at se om viewfinderen er bedre. Oh, that's cool. Er det bedre? Ja, det er det. Så har du movement. Og det er rigtigt, ja. Så har du en character. Det er også rigtigt. Men gå lige forbi igen. Hvad siger du? Gå lige forbi igen. Så F2. Man kan godt se fokus assist, det gør det virker rigtig godt. Men lidt mere lys der. Og så den giver mig ikke rigtig nogen guide. Det er nok fordi der er for lidt lys. Du skulle blive på. Jeg skulle blive på. Okay, men yeah. Det er fokus, ikke? Ja. Jeg kan åbne. Den er helt 1,5. Normalt linsen, når den er helt åben, så er den ikke så skarp, som når den er stabbet lidt ned. Så F2. Man kan godt se fokus assist, ikke? Det virker rigtig godt.